Nej. Vi kan bare tage den igen. Nå, ja. Ej. Så gør vi sådan her. Bro. Nej, dude. 24 timer. 24 timer på badeværelset er nu startet. Jeg har fået sat et køleskab op, hvor der er lidt cola her. Må jeg lige sige noget? Ja. Det var, jeg tog sig igennem til dig, for jeg kunne sidde på toilet i 24 timer. Velkommen til 24 timer med Hussi på mit lokum. Tak da. Er det ikke sindssygt? Jo, jeg tror jeg. Det virker som en god idé. Nu kan det ikke. Nu kan vi ikke en god idé. Nu kan vi komme ud. Kan vi lige lade en lille hurtig room eller house tour, fordi vi skal bo her i 24 timer? Ja. Skal vi gøre det? Ja. Godt. Her er toilettet. Her har vi køkkenet. Her har vi vasken. Og herude har vi vores simpelthen sove herude, hvor vi også kan tage et bad. Det er jo perfekt det her. jeg har taget sådan noget cozy tøj på, det her bror også. Hvad skal vi lave? Har du taget min Gameboy? Nej, det er min. Det var mig, der tog den med. Ej, dude, jeg glemte min telefon. Jeg glemte min telefon. Vi har allerede flygtet, eller hvad? Altså, vi kan ikke noget. Har du spillekort med? Har du lavet? Nej. Så vi skal bare sidde herude 24 timer og lave ingenting. Hvad spiller du spil? Jeg har det hele. Jeg har nogle gode spil. Ej, var den bedre, mand. Hørte du det? Nej! Den virker! Ikke spille det er min Gameboy! Du skal ikke spille min Pokémon Game! Au, fanden! Jeg går amok. Slap af! Det er bare en Gameboy, der ikke virker. I morgen der kommer der forhåbentlig en ven og får os ud herfra. Tag dit lort. Gider ikke have det. Nå, nu må jeg gerne få det. Så jeg må gerne få det nu. Ja, det gør du godt. Hvad er det simpelthen, jeg ikke kan få det til at virke? Ej! Dude! Hvad nu? Nej, det gik ud! Det virkede! Det gik ud! Der er ikke mere strøm på! Der er pisse koldt ud lige nu, faktisk. Ja, mega koldt. Det går om i gulvet eller sådan noget. Vi kan også få den til. Det skal vi endnu, vi skal sove. Ja, så har vi selvfølgelig varmt vand i bruseren. Nej. Altså, vi har været herinde, hvad? 2 timer. Jeg skal pølse. Det skal du også. Det skal jeg også. Der kommer til at lugte helt ekstremt. Det er ikke godt, det her. Jeg skal ikke sidde i din pølse. Jeg skal ikke sidde i din, sgu da. Der er sådan noget, der er pølsebakterier, det skal jeg slet ikke. Jeg sidder på tandbørsten. Jeg skal i bad, så har jeg ikke ren underbukser med. Har du ikke? Nej, de ligger der. Så må du tage det beskidte på igen. Det ligger der jo lidt. Nej, jeg går bare nøgen. Nej, det gør du ikke. Hvad det gør jeg? Det gør du ikke. Jeg ser bare lige om i porten, jeg har slået. Jamen, du lukker øjnene, når jeg skal i bad. Og så blander man faktisk god duft med dårlig duft. Det var sådan en sur duft. Lugter allerede lavet pølse ud. Ja, det er min prut. Det gør også lige om jeg gik lige ind i den, dude. Ej, hvor er det klam, mand. Voldemad Candy Crush. Har du stadig strøm på, mate? Jeg har 6%. Jeg skal tisse så meget, du forstår det slet ikke. Jeg synes sulten. Okay, ja. Jeg vil gerne have lasagne. Jeg skal tisse. Det er sådan nede, fordi du kommer til at kunne høre mig voldemad. Kan du ikke sidste dem herinde? Jamen, kan du ikke ringe til pizzabud? Jeg skal bare have lasagne. Det er Alexander. Ja, jeg skal have... Jeg skal have 2 lasagne. Nej, det kan jeg ikke lide. Bro, jeg kan slet ikke lige snakke meget mere. Nej, det er... Undskyld, det er fordi, det er min ven, at sige så. Jeg skal have 2 lasagne til. Jeg er fanget nu på toilettet, så jeg skal bare ud til vinduet. Det går 50 minutter. I stedet sagde I spørgsmål, vil vi fange på toilettet? Det er 30 minutter. Skal jeg finde et andet sted, eller hvad? Jeg er sgu da voldsulten, mand. Kan jeg skynde dig ligesom at betale ekstra for leveringen? Hallo? Vi sidder fast på toilettet, mand. Vi har brug for mad. Nej, seriøst. Det skal vi to ikke diskutere lige nu. Kan du ikke bare komme med vores mad? Vi betaler ekstra for leveringen, hvis du kommer hurtigere. Vi betaler en 50'er ekstra. For leveringen. Han bruger om prisen, altså 70. Så finder vi et andet sted. Han kommer for 50. Bare vent. Ej, det er godt at se. Ej, dude, hvorfor står vi ikke bare holde øje med folk råber af dem? Hjælp, vi sidder fast! Vi har fået vores mad. Det kom ikke til tiden, det var faktisk koldt, da det kom. Det er mega kedeligt. Skal vi ikke spise? Jo. Ej, dude, det er jo helt koldt, når du stiller det vinduet. Dude, prøv mærk. Det er jo helt koldt. Dude, du kan ikke spise det koldt. Jeg kan blive nødt til, at jeg er sulten. Jeg bliver nødt til at gå på fynsøren. Du kan ikke spise det koldt. Fynsøren? Velkommen til Husten Video, hvor jeg laver lifehack videoer. Virker det? Prøv mærk den nu. Prøv mærk den ned nu. Det er slet ikke koldt i her. Den er varm jo! Ej, hvor er det sygt! Det tog så også bare 5 minutter. Er det min tur nu? Jeg tror, det er første gang, du nu... Den hænger jo fast jo. Jeg kan ikke. Men den er varm. Jeg tror, det er første gang, du nogensinde har set mig sidde på toilettet og spise en lasagne på hænderne. Dude, jeg skal ikke være herude, mand. Jeg får det dårligt. Dude, det kommer til at lukke så meget. Please, hold det inde. Ej, dude, lad være, please. Lad være med at skide. Okay, jeg lader
Det kommer til at lugte af helvede. Jeg holder den, okay. Bror, han er så gået i bad. Ja. Det er meget, meget dejligt at vide, at du er nøgen på den anden side af væk. Ja, det er lækkert. Kan vi lukke noget varmt vand? Hvad? Det er jo røvkoldt det her, man var klar og lille. Ja, du sagde bare, at du skulle tage mig god tid. Prøv at se, min hud kan slet ikke tåle det. Det er helt lilla. Husum har sumak på næsen. Nej, men seriøst, jeg har den mest sarte hud i hele verden. Husum, han begyndte at kede sig, så han begyndte at sidde og pille i sin hud, og den er meget, meget, meget sart. Jeg gider faktisk ikke. Skal vi bare droppe det her? Jeg vil gerne ud nu. Dem har jeg ikke han vist før. Dem stillede han bare sidde på ansigt. Og så gør det her. Gør det en anden side. Det er seriøst kun 3 eller 4 sekunder, det her, vi snakker om. Og det er helt lilla. Snart sover jeg træt. Dibs for han. Du må sove ude i det. Nej, det gør jeg ikke. Det gider jeg ikke. Jeg sover ude. Nu er det simpelthen nok. Nu gider jeg ikke det der pjat mere. Nu er det... Stop af. Prøv lige, jeg skal lige have lyd til det der. Vil du ligge der? Ja. Godnat. Så godt. Tak. Du tager ikke mit tæppe, hallo. Du skal ikke have mit tæppe. Det er mit tæppe nu! Det er mig, der tog det med ind. Giv mig et håndklæde eller andet, jeg kan sove med. Vi snakker lidt til vlog. Jo. Jeg ved ikke rigtigt, altså... Hvorfor? Du skulle ikke til at være stue med. Jeg skal faktisk lige bruge det nu. Skulle det ikke det, jeg skal sove med? Nu er du simpelthen for meget. Så er du godt, ikke? Nej! Jeg sidder bare i mit hjørne herovre. Hvor han ligger bare der. Jeg tror sgu, jeg sætter mig ned og tisser her. Hvor er det grænseoverskridende, dude? Var det derfor, jeg skulle tænde kameraet? Ja. Godmorgen, fyr! Hvad har du gang i? Hvad laver du, mand? Gang i den. Skrid med dig, mand! Okay, Huse, man ligger og sover lige nu, og jeg sidder og laver bummelum. Fordi det sagde jeg for gammel af den, og det er det eneste tidspunkt, jeg lige kan gøre det på, så... Hvor fanden kan det? Jeg har lidt... Du er ikke med at slå det på mig, bro. Så du skider. Ja, det bliver der nødt til. Ej, der lugter det ud. Bro, ej, det er klart. Har du ikke med at slå det på papir? Hvad laver du? Jeg har sådan en duft til dig. Har du ikke med at slå det på papir, eller? Kan du ikke bare give mig noget toiletpapir, mand? Jeg sidder her ved at dø. Der er ikke med toiletpapir. Hvad fanden gør jeg så? Kan du ikke et håndklæde? Du, der er ikke en bil til. Du skal bruge et håndklæde. Bare, så må jeg gå ud og skylde mig en bruser. Nej. Jeg går ud og skylde mig en bruser. Det skal ikke bære mit gulv. Jeg går ud og skylde mig en bruser. Det skal ikke bære mit gulv. Det er klart. Det skal helt seriøst. Jeg mener det. Det skal du ikke. Seriøst, det skal du ikke. Jeg mener det. Det bliver... Jeg filmer det. Jeg har bag i numsen lige nu. Ja, har du skal ikke ned med mit gulv? Jo. Du er fuldstændig sindssyg. Jeg film ikke. Jeg du skal ikke. Hold kæft, hvor er det ulækkert. Du gør det ikke. Ej, hvor er det ulækkert, mand. Hvilken sæbe skal jeg bruge? Du skal ikke bruge nogen af mine sæber. Brug den der ice shower. Ja, det gør jeg. Ja. Ej, så har den der, så bliver jeg helt koldt i numsen. Ellers så gider jeg ikke være herinde mere. Helt jeg også, der er jo langt hen tilbage. Du tænker på, hvordan kan vi ringe efter nogen? Min telefon går død. Jeg vil bare gerne vide herfra os. Ja, det kan jeg forstå. Det vil også godt. Det er helt dårligt. Det laver du. Skal jeg lave den derfra? Skal jeg have den nøgle? Tusind tak fordi I så med den her video. Husk at like, subscribe, hvis I skriver en nice kommentar. Trykker på klokken. Og alt det der, så popper I måske op i næste video. Hvis I skal jeg lave den ud? Tak. Tusind tak fordi I så med den her video. Jeg håber, I synes, det var sjov, underholdende. Og så ses vi nok bare i næste video. Hej.